tid, vi ringer til Elmer. Ja. Det var det er fordi, jeg har fået en pakkepost fra ham her i ugens løb. En pakkepost, okay. Jeg vil lige se, hvad han har gang i. Elmer. Ja, goddag. Det er Elmer Larsen. Ja, hej Elmer, det er Dan Sandberg og Tom Edvardsen fra Radio Playback Desperatio. Kan du høre mig? Kan du høre, hvor jeg sidder, Dan? På toilettet? Jeg sidder i min have, Dan. Nå, okay, ja. Det kunne jeg så ikke lige høre, Elmer. Er du udenfor med andre ord? Har du fået mit brev? Ja, hvis det er den der pakkepost, du hensyder til, ja, så har jeg fået den. Jeg har sendt dig højskolesangbogen, Dan. Ja, jeg må jo så med skam i stemmen beklage og sige, at jeg har ikke fået åbnet pakkeposten nu. Men det er altså højskolesangbogen. Når jeg sidder her i min have, Dan, så kommer jeg til at tænke på alle de dejlige danske sommersange. Dan, de er ved at miste vores musikalske krop. Der er jo ikke nogen, der gider at skrive sange mere. Nej, Elmer, det er jo ikke rigtigt. Vi har da Kim Larsen og Steffen Brandt og alle de andre. Hold nu, Viti. Men prøv at høre. Du danske sommer, jeg elsker dig. Skønt du ofte har svedet mig. Ja. Det er... Kan du huske den? Og hvad med H.C. Andersen, dengang han skrev med sin lille fjerpind, der skrev han denne fantastiske sang, der hed Hvor skoven dog er frisk og stor. Kuk, kuk. Kuk, kuk, kuk. Falderar. Ja, den kan jeg faktisk... Er det ikke sjovt? Jo. Jeg kan ikke, når jeg hører disse sange, Dan, så bliver jeg simpelthen i så godt humør, fordi det er en nationskrop. Det er det, vi kan samles om. Eller hvad med Niels Severiksen Grundweekend, der hedder Velkommen i den grønne lund, hvor de fugle sjunge. Jeg fornemmer, du er... Ja, det er sommer, Dan. Jeg fornemmer også, du er på en form for korstog. Er det en kamp, du har gang i, Elmer? Altså, hvad er anledningen? Det er en kamp, Dan. Det bliver en kæmpe kamp. Ja. Men Elmer, hvorfor... I gamle dage, Dan, der havde sæsonerne musikalsk krop. Nu gider musikerne ikke lave noget mere. De sidder sgu bare og venter på bestillingsopgaver for Kulturstyrelsen. Vi kommer til at miste den danske sang, fordi de er fedtet ind i regler og opfattelsen af, at publikum, de skal være der, før de gider at lægge røven fra deres kammer og sætte noget på papiret. Men du synes, der mangler sang i det offentlige rum. Er det det handler om? Det er det handler om. Vi mangler noget at være som tror de danske musikere, at Niels Severinsen Grundtvig og ventede på, at der kom en pose penge forbi. Dan, det gjorde han ikke. Han var et talent. Han var en fødekanal for disse sange. Kom ud af ham. Altså, det er nogle voldsomme billeder, du sætter på her, Elmer, synes jeg. En fødekanal. Ved du hvad, Dan? Den danske model, den er taget for langt. Når dine børn dør, så afleverer de en højskolesangbog, som der står nøjagtigt det samme i, som dengang du levede, Dan. Men Elmer, er det ikke ligesom hele meningen med højskolesangbogen, at det er den faste tradition? Altså, den er, som den er. Den er lige så vedvarende som Bibelen. Jamen, den danske højskolesangbog er jo en dynamisk stof. Den skal udvikle sig hele tiden. Der skal komme nye sange til. Nye sange, der skal fortælle historien, hvor vi er. Hvor er sangen om internet og Facebook og alle mulige andre ting og sager. Der, hvor vi søgte kærligheden og romantikken, og der, hvor vi mødtes under bøgetræet og kyssede med hinanden. Der, hvor tingene opstod, Dan. Så du mener altså... Hvor er de sange henne? Jamen, det er jo det, jeg bliver svar skyldig på, Elmer. Men jeg forstår dig ret, når jeg siger, at du ønsker, at den skal opdateres. Den skal have en opdatering. Den skal altid opdateres. Den danske højskolesangbogen bliver jo løbende opdateret. Men er Kim Larsen ikke kommet med? Gud, fri mig vel! Nå, det er ikke godt nok for mig. Nej. Hvad er der nu galt med Kim Larsen? Jeg tænker, at hvis vi får en musikalsk krop i retning af, at strisserne kom, før vi ventede dem midt om natten. Prøv at forestille dig en stor plads, Rådhuspladsen, hvor du står, ligesom den gode gamle med Preben Ugelbjerg. Lige pludselig er der ikke noget. Så står vi der. Vi har et lille øjeblik, hvor 80.000 mennesker er samlet, og der er
en stilhed før stormen, og vi ved ikke, hvad vi skal, så kan man bryde ud i sang, og så skal det ikke være Yellow Submarine, så kunne det jo være en anden sang, og så skal det heller ikke være en, ved du hvad hun sagde, tag bukserne af, eller smuk som en stjerneskud. Det skal være en storladen sang, som vi kan gå i krig med. Som for eksempel? Som vi kan gå i krig med, og være en nation med vikingehjelm og horn i panden. Vi er nogle fattige mennesker med sådan noget lortemusik. Ja, jeg kan godt se... Jeg er stiktosset, Dan. Ja, det kan jeg sgu godt fornemme, Elmer. Men jeg forstår ikke, hvorfor du kaster dig over den danske højskolesangbog. Det må da være vigtigere emner. Det startede allerede dengang, da Schubert skrev en anden melodi til midsommervisen. Og så min kone og jeg, vi har været ude til midsommerarrangementer. Og der er jo ingen, der kan den originale melodi. Jeg tror heller ikke, jeg kan den. Vi elsker vores land. Men vi midsommervis. Er det den rigtige? Vi elsker vort land. Nej, vi elsker vort land, som betyder det jo. Nej. Ja, det... Læs den bog, jeg har sendt dig, Dan. Ja, det gør vi, Elmer. Det lover jeg. Den er rød, den ligger. Jeg har så også sendt et eksemplar til ham, din med studieværk. Tak, Elmer. Den vil jeg granske igennem og synge en masse og tænke på dig. Og næste søndag lover dig, Elmer, der synger vi en sang fra den røde højskolesangbog. Og er der nogen specielt, du synes, vi skal synge, så du ikke bliver sur på os? Jeg synes bare, I skal tage den, der falder jer mest for brystet. Og som min gode ven Mahmoud, han siger, det er ligesom Koranen, man skal øve sig. Konstant. Tusind tak, Elmer. Så sidder de i skabet, Dan. Ja, det er... Nå, jeg er nødt til at smutte, Dan, fordi jeg nu er Torvald, han har sat nogle øl over herovre. Nå, for så. Ja, de skal jo også passes jo. Og du nyder solen. Det er mælkebøttebryg. Mælkebøttebryg. Ja, det er ikke sådan... Ja, det er noget, han har fundet ud af, mælkebøttebryg. Ja, det er nærmest sådan noget snaps, noget er det ikke det, Elmer? Der er ikke mælk i hvert fald. Nej. Jamen, så have det godt, og lad nu være med at drikke for meget, og husk, solen den kan også brænde, selvom det er forår. Ha' det godt en god dag. Jeg har en parasol, Dan. Ha' det roligt. Læs nu for fanden den højskole. Kom ind i kamp. Hej. Desperatio. Første frakørsel til venstre.